Hvad laver du af frivillig arbejde? Jeg kan fortælle, at jeg har lavet meget frivillig arbejde. Og jeg har gjort det lige fra jeg var helt ung. I jeres alder. Jeg startede i 7. klasse med at lave frivillig arbejde i vores lille lokalforening, hvor jeg startede som hjælper med gymnastik. Så har jeg også trænet noget svømning som frivillig arbejde. Og så har jeg siddet i forskellige bestyrelser. Jamen, jeg tror, at det har noget at gøre med traditioner. Altså, jeg boede som barn i et lille lokalsamfund, hvor jeg sådan ligesom blev suget med, at det gjorde man. Mine forældre gjorde det også. Brugte tid på det. Og så synes jeg, det var sjovt. Nej, det tror jeg som ikke. Men jeg har måske i modsætning til mange, der arbejder med frivillig foreningsarbejde, der har jeg måske den holdning, at jeg synes faktisk, at unge mennesker skal have lidt for det. Og jeg synes, man skal have sine omkostninger dækket. Det betyder, at man skal have dækket de udgifter, det er ved det, man arbejder med, f.eks. kørsel. Og man skal måske have noget træningsdragt, og man skal have noget godtgørelse på en eller anden måde. Og jeg kan godt se fidusen i, at man måske, hvis man gav unge mennesker lidt penge for det, så kunne man måske få en pige, som gerne vil arbejde nede i Superbrugsen nogle timer om ugen, få hende til at vælge at arbejde nogle timer med børn i stedet for. Ja da, altså jeg har jo haft utrolig mange oplevelser.